Vi har fundet rutsjebane. Den skal vi få. Fucking koldt. Det er noget skævligt, den her. Jeg vil også prøve. Jeg er på røret. Prøv lige at filme mig. Du har slukket. Så skal jeg prøve den sindssyge rutsjebane. Her kommer Niklas. Jeg stopper så det igen. Vi gør det igen! Ja! Hej, nu er jeg på en is, og ja, vi ses, når vi skal til at spise den. Hej. Så har vi købt vores is. Jeg har aldrig smagt den her. Men... fucking bil, mand. Nå, så skal jeg smage. Fuck åbner den det her. Fuck, se min is, mand. Jeg skal lige smage. Nu smager. Nå, nu ses vi.